bare gå ind og kigge i albumen. Den sidste. Vi står her i natten. Hvad vil du gerne? Det er så godt. Og god aften. Det er bedre far, den jeg har været. Det er det, jeg har været. Det er heller ikke godt for tiden, men skulle det ikke kunne blive lidt bedre? Og her får vi 11.27 til Lars Pedersen, som dermed... Men der er rød lygte i overbane, så der var 20 start fra Lars Pedersen.